Som jæger, der kan vi lære hele livet igennem. Jeg er nu gået på jagt i 40 år, og har først for nylig lært en helt ny måde at koge trofæer af på, og jeg vil prøve at demonstrere denne metode for dig. Til det formål skal jeg bruge et gasblus, som jeg har her. Jeg skal bruge en stor gryde med låg på, og gryden skal være så stor, at jeg kan have hele trofæet nede i, sådan at stængerne er under grydelåget. I bunden af gryden har jeg lavet en rist af et stykke ståltrådshegn eller net, og jeg har lavet det sådan, at det passer lige ned i gryden. Det har fire ben her, og de ben er 4 cm høje, således at når den her står i bunden af gryden, så har jeg risten her 4 cm over bunden af selve gryden. Så den sætter jeg ned her. Selve trofæet, som skal koges af, har jeg gjort klar til afkogning. Og det vil sige, at det er jo skåret. Jeg har selvfølgelig taget skindet af. Jeg har renset hjernen ud. Jeg har pillet øjnene ud, så der er så lidt som muligt, der skal koges af. Der er ingen grund til at koge noget, som skal fjernes bagefter, som er let at fjerne i forvejen. Så jeg har gjort trofæet klar. Det har nu ligget i vand i et døgn for at trække det sidste blod ud af. Og det gør, at vi ikke får misfarvninger på selve knoglen, når vi har kogt trofæet af. Jeg har fyldt vand i til lige underkanten af selve nettet, der ligger dernede, altså de her 3-4 cm vand, skal kun gå op til underkanten af nettet. Jeg har tændt for gasblusset på fuld blus, og jeg lægger nu låget på. Det, der skal ske nu, det er, at når vandet koger, så opstår der damp herinde i, og det er dampen, jeg skal bruge til at koge trofæet af med. Det koger altså ikke i vandet, men af den damp, der opstår inde i gryden, når den er lukket. Så nu er det bare at vente på, at vandet skal nå op på kogestadiet, så vi kan putte trofæet i igen. Vi er nu kommet dertil, hvor det koger vandet, og vi har masser af damp hernede, som I kan se. Så nu skal vi have trofæet ned i karret her, i kedlen. Så vi tager vores trofæ, putter det ned i gryden, lægger låget på igen. Og det, der skal ske nu, det er, at nu skal den stå her og dampe i mellem 10 og 15 minutter. Lidt afhængig af trofæets størrelse osv., men man kan jo lige kigge til det. Men det bedste er at holde låget lukket, så dampen den får lov til at arbejde ned i gryden. Så nu skal vi bare vente. Vores trofæ har nu stået her og dampet i et kvarter, 15 minutter, og vi prøver nu at slukke for den og se, hvordan det ser ud. Og der er fint med damp ned i. Det gælder om, at vandet koger hele tiden, og pas på, når I skal have den op, fordi den er altså varm hernede. Tag den op og kigger på den. Og den ser jo fin ud. Den er mør over det hele, kogt godt af, både udvendigt og indvendigt. Det næste, der nu skal ske, det er, at trofæet skal have brændt over ilte. Og til det bruger jeg 10% brændt over ilte, som kan fås hos materialisten, hos Matas, og en lille pensel, bare en lille billig pensel her, som jeg bruger til at påføre brændt over ilten med. Jeg har desuden et rustfrit stålfad, hvor jeg har det hele i. Brændt over ilten har jeg nu hældt op i det her rustfri stålfad, som jeg har her. Og jeg tager nu med min pensel og påfører den alle steder. Forsigtigt, ikke komme op på selve rosenkransene, men ind alle vegne, hvor der kan være noget. På hele trofæet. Også indvendigt her får den med brændt over ilte, så jeg får det ind alle steder. Det gentager jeg 3 gange. Jeg giver den brændt over ilte, så venter jeg 5 minutter, så får den en gang til brændt over ilte, 5 minutter, og så tredje gang brændt over ilte igen. Trofæet har nu stået 5 minutter efter sidste gang brændt over ilte, og vi tager nu trofæet og putter det op i gryden igen, hvor vi har fuldt damp på.
Og nu skal den stå her med damp på i cirka 3-5 minutter. Og når det er sket, så kan vi lukke for blusset, og så kan vi tage trofæet op, og så kan vi fortsætte med den endelige behandling. Vi skal nu rengøre trofæet, og vi kan vælge at gøre det på den traditionelle måde med en kniv og lidt værktøj. Og vi kan også prøve noget nyt. Og i det her tilfælde, der har jeg valgt, at jeg vil prøve at rense den med en højtryksspuler. Og til det formål, der har jeg et gitterværk her, hvor jeg har gjort trofæet fast med et par stykker elektrikerledning igennem øjenhulerne. Og nu sidder det der og kan spules. Jeg er nu færdig med at højtryksspule mit trofæ. Det tog mindre end 5 minutter at få det spulet både på forsiden, ydersiden og på bagsiden. Og som vi kan se her, så er det faktisk fuldstændig rent. Både inde i hjernehulen og heroppe i næsepartiet, hvor der lige skal tages næsevæggen ud her. Og ellers er det færdigt. Men en meget hurtigt og effektiv måde at gøre det på. Så det har været lidt af en succes at prøve de her nye metoder, som viser, at vi kan altså lære hele livet igennem. Hvis du i øvrigt vil vide mere om behandling af vildt efter skuddet, kan du købe DVD-filmen, der hedder Efter skuddet råvildt. Den omhandler opbrækning, flåning, forlægning, trofæbevaring, afskæring af trofæ osv. Den har det hele med. Den kan købes i forskellige jagtforretninger, eller du kan bestille den på hjemmesiden jagtkursus.dk under kontakt. Gå ind der, og så send mig en mail, så kan jeg sende filmen til dig. Du kan i øvrigt se en trailer til filmen på YouTube. Den hedder Efter skuddet råvildt.